Velkommen alle sammen til Psykiatritopmødet 2018. Og tusind tak til både jer i salen og til folkene bag det her topmøde, for at jeg igen får lov til at guide jer igennem den her efterhånden traditionsrige dag. Jeg kan godt betro jer alle sammen, at jeg er fan af det her psykiatritopmøde. Det er jo her, hvor både brugere og pårørende, professionelle organisationer og politikere kan deltage og udveksle synspunkter og erfaringer. Og jeg håber, at det bliver lige så skønt og åbenhjertigt og berigende, som det plejer at være. Jeg lover i hvert fald at gøre mit til, at det lykkes. Vi har masser af gode ting til jer på programmet i dag, som I måske bemærkede på vej ind her i salen. Så er strukturen en lille smule anderledes udenfor ved standene i forhold til, hvad det plejer at være. Det hele bliver sådan en lille smule mere folkemødeagtigt, når I skal til at i gang med debatter og workshops i eftermiddag. Og det skal jeg nok forklare jer meget mere om, når vi nærmer os, sådan så I har styr på, hvordan det kommer til at foregå. I har jo, hvis jeg kender jer ret, allerede smugkigget lidt i programmet, så I ved, at der er masser at glæde sig til. Som I jo alle sammen ved, er det kun godt en uge siden, at regeringen præsenterede sin nye plan for psykiatrien. Vi løfter i fællesskab, hedder den. Det lyder lovende. Og det var også en stolt sundhedsminister, der blandt andet sammen med statsministeren præsenterede de 43 konkrete tiltag i den her nye plan. Sundhedsministeren kunne desværre ikke deltage selv her i dag, og det er både hun og vi faktisk rigtig kede af, men hun har sendt en hilsen til os alle sammen. Den kommer her. Tak fordi jeg også må sende en hilsen til psykiatritopmødet. Jeg ville rigtig gerne have været med og været med til at fejre det 10. psykiatritopmøde, men jeg står i FN til højniveaumøder på tuberkulose, på NCD'erne og åbning af generalforsamlingen. Derfor har jeg desværre ikke mulighed for at være med. Men jeg føler alligevel, at jeg er lidt med, fordi jeg kan næsten ikke lade være med at sådan ligesom kaste mig ind i de debatter, jeg ved, I skal have. Fordi der er ingen tvivl om, at når vi kigger på hele vores psykiatriområde, så trænger vi til at løfte. Og det er også baggrunden for, at vi fra regeringens side netop har præsenteret en ny psykiatrihandlingsplan. Vi løfter i fællesskab, hvor vi tegner linjerne frem mod 2025 på, hvordan vi kan løfte psykiatrien i Danmark. Til det har vi også afsat mere end 2,1 milliarder kroner ekstra til at løfte psykiatrien. Og det handler sådan set om de brede indsatser. På tværs af 5 ministerområder tager vi fat både på den tidlige forebyggelse, på alt det, der ligger i midten, hvor vi også skal have styrket psykiatrien, og så også på den mest intensive psykiatri, hvor vi har behov for at løfte de behandlingstilbud, vi har til vores allermest syge borgere i psykiatrien. Det handler om at skabe nationale behandlingsstandarder. Det handler om at afsøge Folketingets partier, om de vil være med til, at vi reelt set laver nationale kvalitetsstandarder, så vi får skabt en reel intensiv psykiatri i Danmark og en bedre behandling for vores allermest syge patienter. Vi kommer jo til i den kommende tid at skulle have forhandlinger med Folketingets partier om de her mere end 43 initiativer, der går på tværs af områderne. Og der håber jeg selvfølgelig også, at partierne vil bakke op, fordi initiativerne spænder jo bredt fra en permanentgørelse af psykiatritopmødet, som I deltager til i dag, til det at have nationale standarder på intensivpladserne. Og når vi har behov for det her brede løft af psykiatrien, så er det jo fordi, vi må sige, at psykiatrien på nogle punkter har stået sådan lidt i en lillebrorsituation i forhold til fysiske sygdomme, hvor vi har haft et meget stort fokus. Og derfor har vi behov for at løfte i fællesskab, og derfor har vi behov for at sætte ind rigtig mange steder i psykiatrien, for at gøre kvaliteten bedre, gøre behandlingen bedre. Vi har også med vores psykiatrihandlingsplan foreslået, at vi sætter nogle udviklingsmål, nogle sigtelinjer for psykiatrien frem mod 2025, sådan at vi også forpligter hinanden på, hvordan vi kan løfte psykiatrien i fællesskab. Og det handler om at reducere antallet af genindlæggelser. Det handler om at sikre, at der er flere børn og unge, der trives og ikke har problemer med deres mentale sundhed. Det handler om at sikre, at der er flere mennesker med psykiske lidelser, der kommer i arbejde eller kommer i uddannelse. Og det handler om at sikre, at der er færre, der når til en situation, hvor de forsøger selvmord eller begår selvmord. Og det er fordi, vi desværre kan se, at der er en overdødelighed blandt vores psykiatriske patienter. Så vi er klar fra regeringens side til at løfte psykiatrien i fællesskab. Jeg håber, I vil være med til at bakke op. Jeg håber, I får et rigtig godt psykiatritopmøde. Og jeg håber på, at vi i fællesskab får løftet psykiatrien. Tak for ordet. Ja, tak til sundhedsministeren. Og nogle af de ting, som jo er foreslået fra regeringens side, og nogle af elementerne i den her nye plan, det er naturligvis dem, vi også kommer til at diskutere i dag. Regeringen har jo, som I ved, lige barslet med 43 konkrete tiltag til en bedre psykiatri.
Jeg kan nærmest ikke læse på det, fordi mine øjne er lidt våde. Jo, helt generelt vil jeg sige, det er jo som om det her emne er rykket længere frem på den politiske dagsorden. En af dem, der har været med til at få det til at ske, det var Mogens også inde på i sin velkomst. Det er en mand, jeg ved, I alle sammen her i salen kender rigtig godt. Det er dem i Danmarks tidligere statsminister. Han har kastet sig hele hjertet ind i kampen for de psykisk sårbare, og blandt andet jo som protektor for det sociale netværk. Så nu skal I tage rigtig godt imod Poul Nyrup Rasmussen. Det er nu så meget igen, vil jeg sige. Okay. Kan I mærke det lidt? Love is in the air. Okay. Jeg kom til at tænke på, hvordan det var for 9 år siden, da vi startede vores topmøde. Nogle af os begyndte at tale om, at vi skulle have et topmøde. Og nogen spurgte på gaden, nå, det er fordi Barack Obama og Michelle kommer. Og vi fandt jo hurtigt ud af, at dem, der virkelig manglede et topmøde, var ikke Barack Obama og Michelle, det skal de selvfølgelig have. Men dem, der aldrig har været hovedpersoner ved et topmøde, og slet ikke stjerner, det er dem, som har en eneste drøm. Det er at blive stjerne i deres eget liv sammen med andre. Og derfor besluttede vi jo, at det her topmøde, det skulle blive starten på en ny tid, for dem, der slås med indre dæmoner, for dem, der er sårbare, for dem, som ligesom skal argumentere for, at de har det lidt hårdt, selvom man ikke direkte kan se, om de har brækket et ben eller er ramt af en fysisk lidelse. Det topmøde der står meget klart for mig endnu. Det foregik ud på Frederiksberg Gymnasium, og vi har rullet den røde løber ud, bogstaveligt talt. Og jeg kan huske, at jeg spurgte mig selv, gud ved om det her, det er noget, der virker. Og jeg stod der ved indgangen, da de første kom, og vi sagde dag og gav hinanden en krammer. Og man kravlede alligevel lidt mange af dem indenfor. Mange af jer, der kom første gang, var lidt i tvivl om, var det nu for mig? Eller var det for nogle andre? Var jeg bare inviteret med som publikum? Eller var det, fordi jeg skulle være i midten, i centrum? For det har jeg jo aldrig prøvet før. Og det var også noget, man skulle vende sig til. Men jeg siger jer, den eftermiddag, da vi tog afsked fra hinanden, altså, love was in the air. I havde ranke rykket alle sammen. I havde et helt andet blik, end det, vi havde, før vi startede. Det var så stærkt. Og jeg må jo sige, at sundhedsministeren stod heroppe på skærmen og sagde, forresten, kan vi lige indskyde, vi har tænkt os at gøre psykiatritopmødet til noget permanent. Ikke? Permanent, det er jo noget, der varer meget længe. Ikke? Så derfor synes jeg jo også, at vi har grund til i dag at sige til hinanden, der kom sgu alligevel noget ud af, at vi stod sammen. Nu har vi i hvert fald fået gjort permanent, at vi ikke længere til hver topmøde et halvt år før skal krydse fingre for, at vi nu kan få og finde ud af, hvordan vi finansierer det, vi er sammen alle sammen. Altså, det er jer, der har præsteret det. Det er os, der har præsteret det. Og tak til alle de politikere, der har været med til det. I ved, på en måde har den tid, de 10 møder, vi har delt hjerter sammen, den tid har jo også afspejlet modsatrettede forandringer, som jeg ikke kan lade være med at sætte et par overskrifter på. Det har været undervejs længere end de 9-10 år, vi har været sammen os. Men vi har jo bevæget os fra et omsorgssamfund til et behandlersamfund. Man skal eddermame være ret syg for at komme i behandling, ikke sandt? Og vi har jo bevæget os fra, hver af os i vores erindring, i vores ungdom, havde barndommens gade. I ved, man kendte hinanden. Og hvis man lagde sig ud med den ene halvdel af gaden, så kunne man altid gå over i den anden halvdel af gaden. Den er der jo ikke længere. Der er sociale platforme, og du skal, hvis du er ung, så skal du have nogle følgere, og du skal have nogle Snapchats. Jeg fik at vide af mit barnebarn her forleden, at du, Poul, kan du ikke lige, mens jeg er på ferie, holde mine Snapchats ved lige? Ikke? Altså, hallo? Ikke?
Så hvis du ikke har x antal følgere, der hele tiden prikker dig på ryggen og forsikrer dig om, at du er god nok, så er der noget galt. Ikke? De der kæmpe store forandringer har selvfølgelig ramt dem, der har en sårbarhed. Vi er jo alle sårbare, og nogen er blevet ramt hårdere end andre. Og derfor vil jeg også gerne understrege i dag, kære alle sammen, det vi kan gøre er jo to hovedting. Det ene er, vi kan forbedre den kæde, vi er en del af, som jeg skal sige to ord om lidt. Men det andet er, vi kan også være mere bevidste om, hvem der former samfundet, og hvad det er for et samfund, vi bare passivt eller aktivt skal forme med til. Og jeg tror, der er ting, vi kan ændre i samfundets yderramme, som gør, at der er færre, som føler, at de mentalt mistrives. Tænk bare på de unge i skolen i dag, som befinder sig i et krydsfelt. Hvis man spørger dem, siger man, hvad er vigtigst for dig, så får jeg tre svar. Det ene er, jeg skal eddermame se godt ud. Ikke? Jeg skal være i god form. Jeg må ikke være for tyk, jeg må ikke være for tynd. Og jeg skal virkelig være i topform. Og det andet svar, det er, jeg ville så gerne, hvis skolelæreren også synes, jeg var god. Ikke? Og det tredje, det er, det er ikke nok at få mellemkarakterer, 7 eller 8. Jeg skal derhen. Ikke? Og det der triangel, den der trekantede krydsfeltseffekt, er der altså ret mange, der ikke har det godt med. Og det værste er, hvis du er klasseelev i en skole, 16-17 år i gymnasium, hvad det nu kan være, eller yngre, så ser vi, at det bevæger sig den forkerte vej. Det er ikke sådan, at dem, der er i den tungere ende, de ligesom bliver færre og bevæger sig hen over midten over i den dygtige ende. Det er den anden vej, altså. Det er den anden vej. Jeg nævner det som eksempel på, at vores skole er god. Hold da helt op, det er en af de bedste i hele verden, men den kan blive bedre til at sikre, at retningen for hvert enkelt skoleelev i gymnasiet og på universitetet, nogenlunde går den rigtige vej. Så vi kan ikke diskutere, hvordan vi virkelig får hold på psykiatrien og på psykiske lidelser og på psykisk sårbarhed, uden at vi også tager samfundet med. Er vi ikke med på den, så er det nogenlunde. Jeg tror, det er rigtigt, at vi med de her topmøder er blevet stærkere sammen. Vi føler os også friere. Vi føler os også... Da jeg gik i skole, der hjalp de dygtige, de svagere elever. Der kan du bare se. Det skal vi tilbage til. Er vi ikke enige med den stærke stemme derovre? Det er godt. Jeg synes også, at vi er blevet bedre til at tale om, hvordan vi har det. Der er mindre tabuer om psykisk sårbarhed, end der var. Det er os, der har gjort det nemmere at tale om. Det er os, alle jer og alle dem, som er sammen med os i sindet og i tanken. Det er alle os, der har skabt den forandring. Det var ikke til at tale om psykiatri og ledelse for 10 år siden. Jo, sådan i krogene, og jo, sådan bag gardinerne. Men det var flovt, og forældrene var flove, og jeg ved ikke hvad. I dag kan vi jo sige, jeg er sårbar. Herren hjælpe mig, ikke? Og jeg har tænkt mig at sige det højt og tydeligt, for jeg ved, der er mange, der har det ligesom jeg. Plus, at det ikke er nogen naturlov, at det kan blive bedre. At det ikke kan blive bedre, undskyld mig. Og alle sammen, så sagde vi fra starten, og Knud, som sidder hernede for sind, han regnede det jo ud. Knud har altid regnet ud, hvor meget vi er bagud i kroner og øre. Og derfor taler han også med store stemmer og i store tal, altså. For vi er bagud. Og fra første topmøde, kan jeg huske, Knud og jeg sagde til hinanden, nu skal vi have noget ligestilling mellem somatikken og psykiatrien. Hvor meget er vi bagud, Knud, ikke? Og det kommer han til lige om lidt, kan jeg høre ham. Ja. Men det, jeg vil sige, det er, at vi satte os det mål, at det måtte være sådan, at der skulle være ligestilling i økonomi og i praksis mellem somatikken og psykiatrien. Må jeg lige høre, er vi der nu? Det hørte jeg ikke. Er vi der nu? Synes I ikke, det var på tide, at vi begyndte at komme der? Okay. Det er klart tale. Det kan jeg jo godt lide. Så højt havde I ikke råbt ved det første psykiatritopmøde. Men det gør jeg nu, og det er dejligt. Det der første topmøde skabte i virkeligheden også forudsætningerne for, at der kunne komme en psykiatrihandlingsplan i 2015. Og jeg siger dig, Knud, hvis vi ikke havde holdt sammen i det her psykiatrinetværk, så var vi sgu ikke blevet repræsenteret i psykiatriudvalget under regeringen. Der sad Knud, der sad Bedre Psykiatris formand, der sad jeg og
par andre stykker, der sagde, eller Laps, der sagde Laps, Karl, for, I kender alle sammen Karl for Lap. Ja. Der havde vi ikke været, hvis det her psykiatritopmøde ikke havde, var blevet skabt, hvis vi ikke havde holdt sammen, husk det nu, sammenhold nu og fremover er lige så vigtigt, som det var. Ingen forandringer uden sammenhold. Er vi med på det? Og så må vi jo erkende, det går lidt den forkerte vej. Der er 20% af børn og unge, som mistrives. Og hvis vi ser på de sidste 10 år, så er der 20% flere af børn og unge i psykiatrien, og der er 30% flere af voksne. Der er så mange flere, end der burde være. Og udgifterne per person bliver ikke svarende dertil, men det bliver færre på trods af, at behovet er større. Det at være psykiatrilæge i dag, ikke? Jeg mener, de går endnu mere sådan her. Og hvis du derimod er kirurg, ikke? Især med amerikansk snit, så går det jo sådan her. Ikke? Og vi er nødt til også at sige i solidaritetens navn, vi må hjælpe vores psykiatrilæger og psykiatrisygeplejersker til at kunne ranke ryggen endnu mere og gøre det til en lige så høj status, som det at være super overlæge på hjertekirurgisk afdeling. Vi skal det hele taget huske, at der er ikke nogen kæde, der er stærkere end det svageste led. Og derfor skal vi på det her 10. topmøde også minde hinanden om, at vi er en del af en kæde, og vi har besluttet i dag alle sammen, at nu gider vi ikke at høre på, at den ene del af kæden mener, den er vigtigere end den anden del af kæden, og den tredje del af kæden ikke mener, at den første del af kæden gør det rigtigt. Vi har udviklet sammen, at hvis man har det hårdt indeni, så skal man hjælpes så tidligt som overhovedet muligt. Vi har besluttet sammen, at hvis man har det hårdt indeni, så skal man have tid til at blive hjulpet. Vi har besluttet sammen, at hvis man har det hårdt indeni, så skal man kunne være tryg. Man skal kunne møde respekt. Man skal kunne være sammen med andre og møde den kærlige håbefornemmelse af, at nu er man på ret kurs. Det er en fundamental menneskeret. Og derfor vil jeg gerne i dag også sammen med jer sende en hilsen til alle psykiaterne i landet. Dem på børne- og ungdomspsykiatrisk afdeling. Dem i voksenpsykiatrisk afdeling. Og sige, at vi er godt klar over, at I arbejder under nogle ret barske betingelser. Vi er godt klar over, at I ikke udskriver patienter med vilje, og fordi I godt kunne tænke jer det, før de er færdigbehandlet. Det er vi godt klar over. Vi er godt klar over, at det ikke er høj status at være psykiatrisygeplejerske eller psykiatrilæge. Det er vi godt klar over. Og vi skal nok være med, når vi skal videre for den handlingsplan, vi lige har fået præsenteret nu. I kan godt regne med os. Men så regner vi også med, at I regner med os. Det gør vi. Og det vil vi jo gerne. Det vil vi jo gerne have. Og jeg vil også gerne appellere til den fælles holdning. For hvis vi ikke har den, så kan vi glemme det. Vi er en kæde fra den meget tidlige forebyggende indsats, som vi har fået en håndtrækning til fra den nye psykiatriplan. Den, som mange af jer, NGO'er og foreninger, pårørende foreninger, repræsenterer den meget tidlige indsats, og den gode, hjælpende ekstra indsats, når du er i behandling. Der var en gang, hvor pårørende var en del af problemet. Ikke? Nu er de en del af løsningen. Så dermed, det er slut med den gang, hvor du skulle have en pille, og så skulle du øvrigt holde dig udenfor, og så skulle du lære at leve med det resten af dit liv. Og det er kommet til, at hver eneste, der slås med de indre dæmoner, hårdt eller mindre hårdt, men gør det, hver eneste kan få et godt liv. Hver eneste kan få et godt liv under de rette omstændigheder, enten fuldstændigt eller i meget, meget lange perioder af gangen. Den der, den er kommet for at blive. Jeg har sådan set tre ønsker tilbage, når vi skal videre herfra. 2025-planen har mange gode træk i sig. Der er også flere penge i det. Men jeg betragter det ikke som en afslutning. Jeg betragter det som en ekstra ny start, der skal følges op. Og jeg har sådan set 3-4 piller, jeg synes, vi skal bygge vores næste psykiatritopmøde på, og det næste igen. Nummer 1.
Psykiatrien skal på finansloven permanent. Og nummer to. Riv siloerne ned. Jeg kan høre, I ved, hvad jeg tænker på. Jeg mener, vi har ikke liv og tid til at opleve gentagende gange, at regionerne slås med kommunerne om, hvem der har ansvar, hvis du har en dobbeltdiagnose. Skal du nu behandle det ene først, før vi kan behandle det andet, eller er det omvendt? Hvis du har et alkoholproblem og et psykiatrisk problem, vi er nødt til at håndtere det samtidig og i den rigtige sammenhæng. Som sagt, det er tid at bevæge sig fra behandlersamfundet og over til det der nye fælles samfund i en samskabelse, der er båret af helhed, af tid, af tanke, af kærlighed, af respekt og af flere ressourcer. Vent og se, så kan vi igen gøre en stor ny forskel. Tak skal I have altså. Få lige den her. Okay. Værsgo, den er til dig. Okay. Så kan du hygge dig lidt med det. Tusind tak, Poul. Poul Nyrup Rasmussen, mine damer og herrer. Tusind tak for det. Som vi hørte sundhedsministeren sige i sin videohilsen lige før, så bliver de psykisk sårbare, du er også inde på det, Poul, de psykisk sårbare bliver jo taget alvorligt nu, også på Christiansborg. Der er politisk vilje til at hjælpe de psykisk syge og til at arbejde for, at færre kommer i den situation. Men er det godt nok, det vi gør? Og er der styr på tallene, og hvor langt er vi bagud? Det er jo noget af det, vi skal til at høre nu, fordi nu kommer nemlig, som Poul Nyrup introducerede også lige før, formanden for SIND, Knud Christensen. Værsgo til dig. Er vi tilfredse? Nej. Så enkelt kan det siges. Nu er det selvfølgelig sådan, at når man er formand for en interesseorganisation, så bliver man aldrig tilfreds. Det siger sig selv. Men jeg mener faktisk, der er en grund til, at vi i dag, selvom de takter, som Poul slog an, jo er positive, stadigvæk har grund til at være utilfredse. Og det er det, jeg vil prøve at dvæle lidt ved i de 10 minutter, jeg har. Når der er en særlig grund til stadigvæk ikke at være tilfreds, så er det fordi, vi kan meget mere i dag, end vi kunne for 10 år siden. Problemet er bare, at vi gør det ikke i tilstrækkeligt omfang. Og det synes jeg er en skamplet på vores samfund, det er en skamplet på den måde, vi behandler de allersvageste. Poul var inde på, at vi ser en tendens, hvor der desværre er flere og flere, også børn og unge, der mistrives. Der er desværre også flere og flere, der mistrives i sådan en grad, at de får behov for at få hjælp i vores psykiatri. Og jeg har opdateret min regneark, jeg skal nok komme lidt tilbage til det, Poul. Men allerførst vil jeg sige, problemet er, at kvaliteten derude ikke er god nok. Og det synes jeg ikke, vi kan være bekendt, især fordi vi jo godt ved, hvad der skal til. Vi kan gøre det meget bedre, vi gør det bare ikke. Og jeg skal bare nævne nogle få ting, som jeg synes stadigvæk handler. Det ene det er, at der stadigvæk er for meget tvang. Der er stadigvæk for meget fokus på den medicinske del af behandlingen. Der er stadigvæk for alt for lidt netværksinddragelse. Mogens var inde på, der er alt det, man byder folk derude, for eksempel på botilbud, er alt for ringe. Når vi kommer rundt i landet, så møder vi alt for ofte nogle forhold, som vi ikke synes, man kan være bekendt og byde mennesker i Danmark i dag. Der er også alt for mange retspsykiatriske patienter, der bliver desværre flere og flere af dem. Og alt det synes jeg ikke, vi kan være bekendt. Hverdagen derude, når vi møder vores medlemmer i SIND og andre, det er historier om, at man har brug for indlæggelse, men ikke kan blive indlagt. Der er historier om, at man endelig får kæmpet sig til en plads på en psykiatrisk afdeling, så bliver man udskrevet dagen efter. Der er historier, Lægeforeningen har lavet en undersøgelse, hvor man har spurgt psykiaterne, og de siger jo langt over 60% af dem, at de dagligt eller ugentligt har været udsat for at måtte udskrive en patient, som de tænkte ikke var klar til det. De siger også mange af dem, at de må sige nej til indlæggelse af patienter, som har brug for det.
Så der er altså stadigvæk meget at komme efter. Og det er rigtigt, som det også er blevet sagt, at der er mere fokus på psykiatrien. Der er også kommet en klar udmelding fra regeringen om, at vi vil løfte området, men jeg synes bare ikke, at det er godt nok. Og nu kommer jeg til mit regneark, Poul, så nu skal du høre efter, men du skal nok også få udleveret en kopi af det. Hvis vi kigger på perioden fra 2001 til nu, til 2016, det er de tal, vi har, så er der kommet 66% flere patienter i den regionale psykiatri. 66% flere patienter. I den samme periode er der kommet 31% flere penge. Hvis pengene skulle være fulgt med stigningen i antallet af patienter, så mangler der i dag 2,4 milliarder kroner i den regionale psykiatri. Vi har ikke tal, der dokumenterer, hvordan det ser ud i den kommunale sociale indsats, men det er formentlig lige så ringe. Og nu ved jeg godt, man kan ikke sige, at det skal være en til en. Dobbelt så mange patienter koster ikke nødvendigvis dobbelt så mange penge, men det siger lige noget, alligevel noget om, at vi har et betydeligt økonomisk efterslæb. Så kommer regeringen med et forslag, som tilfører psykiatrien 2,1 milliarder kroner. Hørte jeg ikke ministeren sige nye penge? Altså, det er desværre ikke rigtigt. Der er også nye penge, og der er heldigvis også en del af dem. Men som sædvanligt glemmer man jo, at der også forsvinder noget i den anden ende. Et af mine regneark, som jeg har derhjemme på computeren, der regner jeg ud, hvornår udløber satspuljebevillingerne. Og den her nye psykiatriplan, som træder i kraft fra 1. januar 2019, for det første skal vi lige huske, de 2,1 milliarder kroner er fordelt over 4 år. Fordelt ud over 5 regioner og 98 kommuner. Så det er altså 525 millioner kroner om året, der kommer. Men så har jeg regnet ud, hvor mange satspuljeprojekter løber ud med udgangen af 2018. Det gør der for 175 millioner kroner. Så I skal altså lige trække 175 millioner kroner fra de 525, hvis vi skal have det et rigtigt bud på, hvor mange nye penge, der kommer. Og derfor er jeg nødt til at sige, at det ikke er godt nok. Jeg vil gerne kvittere for, at der er tale om et løft, og det er ikke et ubetydeligt løft. Det skal I have tak for, hvis vi ellers får pengene. Indtil videre er det kun et forslag. Men det er vigtigt at holde fast i at sige, at det fylder slet ikke det hul op, der er. Og man skal være ærlig nok til at ture indrømme, at der i samme omgang forsvinder penge ud af systemet. Så ærlighed, tænker jeg, er nyttigt. Jeg talte en gang med en af mine gode venner, som er professor i nationaløkonomi, og hun sagde til mig, Knud, hvis de kommer med milliarder, så skal du aldrig tro på det. De er der ikke. Så længe de nøjes med at love dig millioner, så er der en chance for, at de er der. Men milliarderne, de er der ikke. Og det er altså heller ikke tilfældet den her gang. Men alligevel vil jeg gerne kvittere for, at regeringen i det forslag, der er kommet, du nævnte, der er 43 konkrete forslag, og jeg vil gerne kvittere for, at det ser ud til, at man har lyttet til os. Både fagfolkene og vi fra interesseorganisationerne er blevet hørt, og de 43 forslag afspejler i meget vidt omfang det, vi har bedt om. Problemet er bare, at når der ikke er flere penge, end dem, vi har snakket om, så bliver leverpostejen, for sådan at sige det lidt plat, smurt alt for tyndt ud. Så jeg er bange for, at der ikke er mulighed for at indfri ambitionerne med det økonomiske løft, der er lagt op til. Så jeg skal stoppe her. Der er nogen, der er klar til at gå på scenen. Så jeg vil sige, vi er ikke tilfredse. Men vi er dog mindre utilfredse, end vi var i forgårs.